Sammen med min ven Lav er jeg taget ud for at hente råmælk, altså upasteuriseret mælk, som er spækfyldt med mineraler og sunde, fedtopløselige vitaminer. Jeg tænkte, jeg vil lave en lille vlog. Udover at hente mælk, så laver vi også hjemmelavet is med det og spiller tennis. Vi er simpelthen lige taget ud for at hente mælk herude på Kælø Landbrugsskole. Vi venter lige på, at mælken den bliver fyldt op fra tanken. Så vi har en del glas. Vi skal jo have 20 liter, ikke Lav? Det er jo det. Vi skal have noget god mælk. Ja, det er det. Så har vi lige købt mælk her. Og så kød også. Shortbits. Og oksekød i tern. Og squash, tomater og kartofler. Lav, hvorfor henter du råmælk? Fordi jeg skal have nogle strong bones og strong tænder. Så er vi lige ved at lave is her i Lavs ismaskine, og det tager cirka 40 minutter at lave. Så har vi lavet det på råmælk, honning og ahornsirup, bær, banan og så chokolade. Nu skal vi over og spille tennis. Skal jeg banke Thomas lidt i nogle kampe der? Nej, jeg tror vi bliver der omvendt. Ja, vi må se. Så er vi klar. Simpelthen.